Joe, after your job, boys. Let's make a new tomorrow today. We just, that's what I Hvad laver du? Det var 2 hamster. Ej, hvor du ægte. Jamen, det er slut. Det er 1. Der er så feminint. Ja. Nej, jeg sad virkelig bare sådan, og der var, I sad bare sådan langt, og jeg var sådan, de opdagede ikke, og så var jeg sådan, Vi sidder på hotellet, og vi er i gang med at komme ind på vores værelser. Jeg er pisse træt. Og det er det, der sker. du stopper den lyder. Jeg vil stoppe en lyder. Det var sejt. Hey, Tine. Tine. Du er mega dejlig og rar. Nice. Ej, min tørre. Hej, Blokke. Hej, Blokke. Hamburg er mega nice. Det regner. Hamburg kan. Oh yeah! Jeg har set det der system der, hvordan de har fået alle de ting til at købe sammen. Oh my god, hvor vildt, mand. Dude, man sådan med. Og så ned på ryggen.
Hedder du Spænding? Ja. Fuck off G. Hvad bevendes? Du skal sige som en kattevans. Ja, ja. Nu skal du sige småt imens. Småt. Det er småt. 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 Og nu skal du se. Ej, jeg tror det var hunde. Hvad tror du det var? Jeg tror det var hundevalpe. Okay, det troede jeg ikke. Bavianer skulle sådan nogle med røde nummer. Okay, men hvorfor har den siger, er det hans nørser? Nej, det rører under mig. I heard that you settled down and you... Det kan jeg ikke huske mere. Girl, and you... Syng med mig. Men now... Kom så. Nej, det skal du stikke op. Nej. Jeg sagde det for fanden til dig. Det er sådan, vi er med at drøbe. Har vi noget at tørre med? Ting, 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 woo, woo. Min hjerne er sammen. Ting. Woo. Woo. Ting. Du kan ikke tænke en uge. Du kan ikke tænke en uge. Ikke tænke en uge. Ting. Woo. Ting. Ting. Woo. Jeg synes, jeg fik noget. Jeg tror, det kommer til. Ej, så hurtigt. Du skal hurtigt. Ting. Ting. Woo. Hvad er det sjove i hans hår? Ja. Det sagde jeg ikke. Jo, jeg gjorde også. Klar? Hey, jeg står med! Filmer du det? You just got pranked. Den nye cola. In the old bottle. Jeg savlede den. Fordi jeg er en taber. Jana, jeg vil så sige, altså, lige nu er det så kun os. Men altså, vi har aftalt fra starten. Synes jeg bare, jeg synes det er ærgerligt. Hygger du med det? Ja. Tag det med dig overalt. Mit liv er hos dig. Og jeg er med dig overalt. Når der skulle luft, det er rigtig... Men ikke leve, bare vi tager den fuld af luft. Jeg er overalt. Min fejl. Min fejl. Min fejl. Jeg vil sige dig. Kysser dig for mig. Med mig. Skaffet dig til at give mig. Ej, men det er godt. Det ligner vildt meget på ryggen. Er det rigtigt? Det var lidt. Tak skal I have, Roskilde! Woo! Yay! Yeah.
DJ-bane-ting, hvad hedder det? DJ Penguin. Det lyder dumt. Det kan jeg lige gang se jeres motto. DJ Penguin. Super, hvornår kan I lejes? Vi kan lejes. Næste elevfest. Og til elevfester. Næste elevfest laver vi den her hele vejen igennem. Hver torsdag og nogle gange hele tiden. Okay. Det var bare awkward til sidst, jo. Nu. Må jeg se? Smagte det godt? Hvor er Joachim? Hætte sidder fast igen. De skulle ind og pisse, han er fadet, og det gør over. Pisse? Ja, det skulle ind og pisse, men han er fadet. Det er lige det tag, vi kørte over. Altså, jeg så det ikke, jeg kørte bare. Ja, okay, shit. Og så Men kom med. Må jeg lige prøve? Nej, Torben, må jeg lige prøve? Nej.
Han sidder fast for os. Sæt dig ned først. Sæt dig. Ej, nu tænker jeg, Ja, right like more. Okay, gider du godt til den hånd? Kæs igen. Nu begynder det at være træls. nu begynder det at træde. Kæs med til mig. Ej, at du også kæs. Ej. Vi have a girl. Kom, kom. Så right. Nej, fordi jeg vil så begynde at spille. Det er ikke helt. Flere. Den der var. Nej, så vil jeg se det med det. Like a diamond. Jeg tror, at de har gravet den ud sidst. Det går sådan her. Hvor er Nora henne? Jeg er her! Hvor langt skal jeg? Hele vejen! Så må du gå den her vej, så må du gå hen mod mig. Ej, hvor er jeg træt af, at jeg tabte det her, Nora. Jamen, det var din egen skyld. Har du gjort det? Ja, jeg tror ikke, jeg har gået hele vejen over. Jeg skulle bare gå der eller sådan noget. Jeg tror, jeg var lidt mindre, end han gør. Ja, det tror jeg. Skal vi prøve? Okay, nej, det kan man ikke. Okay, jeg får grinet ud den her video. Hvilket var nogle der er frem. I know that you are a good man, and it's what brings a tear to my eye, and I hope you know you're not alone in that hate, and it ain't no one can change it, no one can do it better but yourself. I was 16 and we used to roll together. You told me back then that I was meant for something better. You know in our life nothing's gonna change but the weather. No, since it's been forever since we... Skydestøtning initiated. Jeg ved ikke, hvad du lige det. Det er en damer.
Hold i posen, mig! Nej! Vent. Det er så dumt ud. Du ser endnu dum ud, når du er oppe. Det ved du da ikke. Du har ikke kravlet endnu. Nej, hvor siger han, at det ser lidt cute ud. Okay, 2 små stjerner, et stort talent er tilbage nu. Jeg ser kære skuffe med, at Sebastian er blevet syg. Vi vil se det, Den fucking Sebastian. Men Chinego er her, og jeg har faktisk inviteret en lille gæste beatboxer, der hedder The Bass Train. Ikke spark til mine bukser. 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 For du er en skumbanan. Du er en skumbanan. Du er en stor fed skumbanan. Du er en skumbanan. Du er en skumbanan. Du er en stor fed skumbanan. Du er en skumbanan. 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 Du er en stor fed. Skumbanan. Det er lyde som sådan noget svendebånd. Kom ind, Sami. Shot dig. Det smager laks. Shot dig. Det smager laks. Jeg brugte dig på den. Nej! Fuck! Det er rimelig godt. Jeg kører i hak nu, er det ikke rigtigt? Ja, nu kommer en meget svær i. Klar? Ja. Hey! Hvad så dig? Down to the one by the water, we drink to the dregs. Look at the storm on the riverbed. I can tell from your eyes you've never been by the riverside. Down by the water, the riverbed. Somebody float away down by the river every day. Oh my God, I see how I breathe in the storm on the river deep. I don't know why I go the way down by the riverside. When that river runs past your eyes, to wash all the dirt on the riverside. Go to the water so very near, the river will be your eyes and ears. I walk to the borders on my own, fall in the water just like a stone. Chill to the barrel and walls. Why do I go here all alone?
you want a cup of tea? Hej. That's the way it should be. Tænk, du gider fedt den skærm med din klamme tunge, som du så. Du har lige været nede og spise kyllingburger, og så gør du det bare. Altså, det kylling kommer bare til at sidde på det skærm for evigt. Når jeg har slikket på den, så er det min, så er der, selvom I slikker på den efter, og det måske er en andens efter, hvis jeg sælger den om nogle år, så vil det stadig være min. For når jeg først har gjort det her, så er det min. Du vil godt... Se! Et eller andet sted, ikke? Der er en eller anden kyllingefamilie, der bare tænker, lækkert, det der. Vent. Ja, det er Klamuella. Er der andre her? Nå, okay. Det er bare der. Det er lækkert. Jeg gik så ind til at med mig. Jeg er lidt af hånden lige. Skal jeg falde lidt af Ja, jeg kan ikke rigtig få vejret, faktisk. Men det er stadigvæk dejligt. Nej! vi tager den herfra. 3, 2, 1, nu. Jeg vil bare inde på mig. Det er bare stop. Ja, okay. Ja, virkelig. Som tror han er det shizzle, men han er bare whack. Ja. Ja. Og der vil jeg jo så rigtig.
I don't dance, I know you can, not a chance. No, if I can do this, well you can do that, but I don't dance, get out of the car. I don't dance, I know you can, not a chance. No, swing on the dance floor. I don't dance, no. Hey, better swing. I got to just do my thing. Hey, better swing. Ej, det er lidt et... Endnu bedre. Rule! Et eller andet. Kom så! Hold da bukser! Hvad så, Gertrud? Vi er på vej til planetariet. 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 Og det er ikke med